Velkommen til Appetize Podcast. Hej, og velkommen til Appetize Podcast. I dag skal vi snakke om serier, man blandt andet kan se, under, hvis man er i corona-isolation eller venter på sine testresultater. Og det har vi nemlig på redaktionen selv været udsat for. For Mathilde har været nødt til at gå hjemme, så hun har sådan lige stusset lidt over, hvad for nogle serier, man kan bruge sin isolation på. Ja. Yes. Men det var i sidste uge, der fik jeg besked om, at jeg faktisk havde været i nærheden af to, der var blevet testet positiv for corona, og så var jeg jo nødt til at blive hjemme. Og det udviklede sig til at være en hel uge. Jeg faktisk lå derhjemme nærmest og ikke lavede noget som helst. Og så snakkede jeg med Bettine, fordi jeg sagde, at nu var jeg godt træt af at kede mig. Og så sagde hun, prøv at tænke over, hvordan du kan underholde dig selv bedst, og hvad for nogle serier du altså, kommer igennem den her karantæneperiode bedst igennem med. Og så det har jeg, ja, jeg har lavet lidt research ved at se meget fjernsyn. Ja. Så, men det tror jeg også, jeg ville gøre. Bare ja, der var ikke rigtig andet at lave. Ja. Sætte sig på sofaen og så. Ja, lige præcis. Ja. Men er det så nye serier, eller er det gamle serier, man går i gang med? Altså, for mit vedkommende, der var det primært gamle serier. Og jeg snakkede også med Bettina om det, at jeg tror, at det er fordi, at så kan man lidt se tilbage på Danmark før corona, og mindes det på en eller anden måde. Dengang man godt måtte give hånd, ja, og dengang præcis, man måtte kramme. Ja, det, og man stusser over det hver gang, man ser noget, altså ikke kun i de her serier, men generelt i fjernsynet, noget ældre, hvor folk de bare rører ved hinanden hele tiden, så tænker man sådan, åh, det må man ikke, man er blevet så vant til, at man ikke må det nu. Men ja, jeg tror bare, det var lidt for at drømme mig væk til en anden tid i Danmark, ja. At det er derfor, jeg mister sit det danske. Ja. Ja. Men ja, til at starte med, så var det i hvert fald Rejseholdet, der poppede op inde på det. Jeg ved ikke, om det var, fordi det lige var blevet lagt ind, ja. Derinde. Og alle afsnittene lå der, og så, altså men jeg kan det nærmest også uden af, for jeg har set det meget. Men jeg så det igen. Ja. Der var noget tryk ved at se de der, der kørte, da man var mindre. Altså. Og man kender bare altså, også karaktererne ud og ind med Fischer og IP og hvad de ellers hedder. Og Gabby og Johnny. Ja, ja. Og Gabby. Det er heller ikke så lang tid siden, jeg har set den. Og jeg var jo ikke i isolation, men jeg så den bare sådan frivilligt, lidt sådan om aftenen, når man ikke lige vidste, åh, nu har jeg set det, ja. Som der ligesom kom ud. Ja. Skal lige se noget andet, der sådan er stille og roligt. Ja. Jeg ikke helt behøver at følge med i, ja, ja, ja. For man ved godt, hvad der sker. Ja, man har altså det der, man kan vende tilbage til at bare se og være underholdt af, selvom der ikke på den måske noget nyt, fordi man har set det før. Præcis. Men stadig kan jeg blive bange, når jeg ser det. Og man kommer også til at, altså nogle gange så har man ikke, altså kan man helt følge med alligevel, fordi at man har glemt det, der sker. Ja, ja, det er det. Når, ja. Hvem er, ja. Det nu? Og hvad er det og man nu? Lægger mærke til nogle nye ting hver gang, ja. Og sådan er det jo tit, ikke også? Især sådan noget krimi, synes jeg. Så nu ved man lidt, hvem der har gjort det, så kan man se nogle nye spor, der er lagt ind, som man ikke kunne se, da man så det første gang, og ikke vidste, hvem der havde gjort hvad, og ja. Den slags. Så det gør bare, at det stadigvæk er spændende at se, selvom man ikke bliver mega overrasket, som man gjorde første gang, måske. Men det er også sjovt, at man tyrer til sådan noget som Rejseholdet, fordi at det er noget, man har set før, og det er noget, som man så, altså vores forældre så, ja, ja, ja. Dengang det ja. Udkom, at det er noget af det, man sådan synes, der er rart ja. At sidde og se. Og det er jo bare noget med nostalgi, at det elsker man bare. Ja. Det gør alle jo på en eller anden måde, hvad der minder en om ens barndom, men det kan jo også være alt muligt andet. Det kan være, man har set meget The Simpsons derhjemme. Det har vi overhovedet ikke. Vi har set meget danske serier. Jeg tror, det er derfor, så tyrer jeg til dem, når jeg bare skal underholde sig og måske lige få tankerne væk fra, at man synes, det er træls at ligge derhjemme, fordi man er i karantæne. Ja, præcis. Ja. Og prømme sig lidt væk. Ja, lige præcis. Jeg tror også bare, altså, især med Rejseholdet, altså karaktererne, man kender dem så godt. Ja. Altså. Og der er også bare det der, altså nu har jeg også en anden serie med, som er meget sådan makaber og virkelig krimiagtig, hvor den her, der sker jo bare så meget, altså med personlige relationer ved siden af de her krimisager, som man også bare elsker at følge med i, med Johnny og Gabby, der bliver kærester, og de sådan flytter i lang tid, og det samme med Ingrid, der også hele tiden har gang i noget. Og det, jamen, det har de jo alle sammen på hver deres måde. Men også personerne der i, de har jo også sådan forskellige steder i deres liv. Ja, ja, så det måske også derfor. Og der sker så mange ting i deres privatliv også, og stadigvæk så mødes de der i den der bus, de kører i, ja. Og kører ud og laver de her opgaver. Men stadigvæk, ja, så er der den der ekstra dimension i, at der sker så mange andre ting i deres liv, som gør det altså spændende at følge med i hver gang, at der er en ny sag. Ja, og for alle ældre. Ja, ja, lige præcis. Ja. Ja. Det er fedt. Ja. Hvad var den anden serie, du nævnte, der var lidt Det er den nye, Den som dræber. Jeg tror, den hedder Den som dræber 3. Fanget i mørket hedder den. Ja.
Den var sindssygt uhyggelig, ja. Det vil jeg bare sige. Hvor ligger den henne? Den ligger inde på Viaplay, ja. Og jeg rejseholdet var på DR. Men ja, det er sindssygt uhyggeligt. Jeg turde næsten ikke at se den færdig. Ja. Men alligevel ville jeg gerne have, at det skulle have en ende, fordi det var så modbydeligt, alt det, der skete i den serie. Ja. Det er meget med at blive holdt til fange, og ja, meget psykologisk også. Altså, kan du prøve sådan, hvad den lidt handler om? Ja, jeg vil heller ikke spoil for meget, men det handler om, at der er nogle piger fanget i en kælder af en virkelig syg mand, og så handler det selvfølgelig om, at han skal findes, og der er så mange, de snubler, og så finder de så også helt ud af noget andet, han også har gjort hen ad vejen, som de ligesom prøver at finde ham. Det er svært uden at spoile for mig, det vil jeg heller ikke, for Nej. Jeg synes virkelig, at folk skal se den. Hvis man kan lide krimi, så... Altså, men måske se den om dagen. Ja. Jeg skulle ikke se den, mens det var mørkt. Nej, men det er jo en virkelig uhyggelig historie. Det er jo sådan noget, man, helt vildt. Man frygter, ja. At komme til at ske for nogen, af dem, man kender, eller en selv. Det der med og den er stadigvæk også sådan, den er ikke fuldstændig sådan... Eller for et helt normalt menneske er det jo totalt urealistisk. Men det er stadigvæk noget, der på en eller anden måde godt kunne ske. Det er ikke sådan noget med... spøgelser eller et eller andet uhyggeligt. Det er virkelig, altså det er så ægte, når man ser det, det er så autentisk, og de der, altså det er virkelig godt skuespil også. Ja. Den måde, de spiller de roller, der er på. Så man bliver virkelig fanget af det, men det er jo ikke noget, jeg så dagen efter går og tænker over, åh nej, jeg håber ikke, jeg bliver taget til fange eller det. Nej. Men når man ser det, så lever man så sindssygt meget ind i det. Ja. Så det er derfor, at jamen, jeg så den om dagen. Ja. det var virkelig uhyggeligt. Men jamen, også bare, jeg tror virkelig også, at det var skuespillet, der også fangede mig, at man bliver så overbevist af karaktererne. Og det er jo danske... Ja, det er det, ja. Ja, altså. Og det synes jeg tit, at danske serier har lidt ry for ikke at have så godt skuespil. Ja. Men det er der i den her, det vil jeg bare sige. Ja. Ja. Og alligevel, altså der er selvfølgelig nogle blobbers om, altså i danske serier, men der er også nogen, der er gode, for eksempel Rejseholdet, som vi også nævnte, og altså Badehotellet, som man også kender. Ja, lige præcis. Og, altså, der er nogen, der sådan skinner igennem. Ja. Og det gør den her så også. Ja, men jeg føler sådan Rejseholdet og Badehotellet, og det er måske også mere her fra Danmark kl. 8, fordi jeg føler ikke, at Den som dræber har haft lige så stor omtale og lige så stor succes, men jeg synes, altså, det er jo måske heller ikke for alle, at det er så intenst og uhyggeligt, men hvis man kan lide det, så er det i hvert fald helt klart en anbefaling at gå i gang med. Og det er jo så Den som dræber 3, så det er jo, der ligger også nogle andre sæsoner. Det er lang tid siden, jeg har set dem, men ja, det er ikke sådan uoverskueligt. Jeg tror måske, der er 10 afsnit eller sådan noget. Mm. Så det er noget, man kan se i sin karantæne, og så også blive færdig med. Der er jo nogen, der har 7 sæsoner, og så bliver man aldrig færdig, så får man aldrig set det færdigt, efter karantænen slutter. Men det her, det er noget, man kan overkomme. Ja. Ja. Og det har man brug for. Ja, det bliver. Så har jeg et bud i et totalt andet boldgade. Der er Nicolaj og Julie, som jeg også faldt over. Ja. Men altså, når man også bare... introsangen. Lige præcis. Jeg fik den bare så meget på hjernen, men ej, det er bare så hyggeligt at se. Og det er virkelig noget, hvor jeg kunne måske sidde og skrive lidt ved siden af, eller lige kigge på noget fra uni eller et eller andet, fordi at, ja, man kender godt lidt historien, og der sker ikke noget hele tiden, ligesom i krimisager, man skal følge med i og opklare nærmest. Altså, det er bare de relationer, det handler om. Altså, ja. Og ja, virkelig bare sådan helt socialrealistisk på et mega sådan... hverdagsagtigt plan, men stadig bare helt vildt hyggeligt, og så mange ting, man kan relatere til. Det der med at se Peter Mygind som ung, ikke, i meget seriøs. Jeg elsker ham. Altså, nu er man jo vant til at se ham som den her goofy, ikke, og der bare virkelig sprudler, og så se ham i sådan en ung, meget seriøs og heartbroken karakter. Ikke? Præcis, det er også sjovt. Ja. Og han er jo god. Han er så god. Ja. Og det er Julie også bare. Ja. Og det er også sådan, inden at hun blev hende med sweateren, altså, hvor hun egentlig også har noget, altså virkelig sådan... Hun er køn, og hun er lidt sexy. Og kvindelig, og, lige præcis. Hvor man nu, når man tænker på Sofie Gråbøl, så er det meget sweateren. Ja, og briller. Ja, lige præcis. Og det var det, de er bare alle sammen unge, og jamen, alle sammen, også Philip, hvad er det, han hed i virkeligheden, det kan jeg aldrig huske. Han Nå, det, ja. Det kan Dian. Dian eller andet, ja. De er bare alle sammen, altså, og det er virkelig bare en 90'er-serie, det kan, og deres tøj, og altså, jeg elsker det bare. Ja. Men ja, det er en meget afslappende serie. Hvor mange sæsoner er der? Jeg tror der er 2 sæsoner. Ja. Med ret mange afsnit, og de er også sådan okay lange, så der er det ikke bare lige hurtigt overstået, men ja. Så ja. Det kan godt være, man skal se den. Altså, man bliver hooked i sin karantæne. Ja, det gør man. Ja. Og så kan man men man kan heldigvis være lidt produktiv ved siden af, synes jeg. Ja. Når man kender til historien, så behøver man ikke at følge med i hvert afsnit, ligesom man gør med Den som dræber ellers. Men
men stadigvæk bare underholdende at have til at køre, og så kan man altid høre den gode intro-sang. Ja, den får man 100% på hjernen. Det gør man virkelig. Ja. Så har du også set Rita. Det har jeg, og det har jeg også set mange gange. Ja. Jeg føler, at jeg har et eller andet identifikationsgrundlag med Rita. Jamen, det tror jeg et eller andet sted, at mange har, kvinder, ja, har. Fordi præcis. Enten så har man selv oplevet de sider af sig selv, ja, som den her, eller så ønsker man, at, ja, man kunne have gjort, ja, det i den her situation. Og ellers så er der jo altid den diametrale modsætning i Hjørdis, man måske også nogle gange. Som, ja, man også kender, ja, at man bliver såret, og, ja, man står der og, ja, gerne vil, ja, have planen skal køre, ja, ja, og så er der, ja, bare nogen, der og der er nogen, der hele tiden fucker det op. Ja. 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 Ej, det er sjovt. Hvor mange sæsoner er der i Rita? Der må være 3 eller sådan, ja, noget, ikke? Ja, 3. Der kunne udkomme en for nyligt her. Ja. Og der er også den, hvor de kigger tilbage på hendes barndom. Hvor den egentlig primært handler om det. Nå, men jeg startede, ja, helt forfra ved sæson 1, fordi det er alligevel lang tid siden, han kørte. Ja. Det er jo måske, ja, måske over 5 år siden, tror jeg. Ja. Så det kunne jeg slet ikke huske noget af. Hvor hun har jo en affære med inspektøren der til at starte med. Og, nå, ja, han kommer jo også til at spille en rolle igennem, altså, samtlige sæsoner. Men det der, det starter med, at ja, hun kommer ind på skolen, og så går hun ind på kontoret, og så får de lige det ordnet, og så går hun ud og underviser. Det var det. Så er stilen sgu lagt, ja, når man, ej, går i gang med det. Ej, hun er sgu sej. Jamen, det er hun virkelig. Men også børnene har bare sindssygt meget respekt, ja, for hende. Ja, lige præcis. Og hun, ja, at hun er jo ikke kun streng. Altså, hun kan jo virkelig sætte sig selv ned og, altså, i øjenhøjde med børnene og finde ud af, hvad det er, de har brug for. Nogle gange så er det måske ikke lige til at starte med, hun kan det, men så sker der et eller andet, så indser hun ting, og så næste dag, så har hun forberedt noget mega fedt for børnene. Mm. Og det er jo, ja, det der med, at man kan godt være pædagogisk, uden at være helt vildt... Som Hjørdis. Ja, lige præcis. Ja. Ligesom Hjørdis. Men også den der tankegang med, at der kan være nogle børn i klassen, som har svært ved at, ja, finde sig til rette, og det er måske ikke på grund af barnet selv, det er måske på grund af, at forældrene, ophavet, ja, og forældrene, ja, har nogle problemer. Ja. Som tit vil få skæld ud og, ja, og jeg tror også, at hun er jo også altså måske et ideal på et eller andet punkt, fordi at jeg tror mange skolelærere, nu kender jeg også nogen, der er det, når der så kommer den opringning fra forældrene, eller de siger, at nu er der, det er nærmest giftigt at give for børnene kage, og, så tror jeg, at mange skolelærere er så påpasselige, fordi at man vil jo heller ikke, altså man vil gerne holde en god tone blandt forældrene og en god tone blandt børnene. Hvor Rita, hvis hun synes, at noget ikke er rigtigt, så er hun jo ikke bleg for at sige det til forældrene, selvom det er jo nærmest i sidste ende forældrene, der kan bestemme over en hel klasse. Helt sikkert. Hvis de går sammen om et eller andet. Men det er jo også, altså, det er jo også nogle gange det, forældrene har brug for. Ja, ja, det er det. At en lærer, der ligesom tør at tage konflikten, ja, at de også ved, hvor læreren står, i stedet, ja, for at hun hele tiden, okay, så siger det ene forældrepar det, så prøver vi det, men så siger nogle andre det modsatte, og så går læreren med på det. Altså, ja, det er der jo ikke meget autoritet i, så det er jo virkelig det, hun udviser. Det tror jeg, om man så er skolelærer eller med alt muligt andet, at man ser bare en, der holder fast i sine værdier, i sine principper. Mm. Og det tror jeg egentlig er meget inspirerende at se, selvom der er jo også alt muligt sjov og spas indover, men altså virkelig sådan, hvis man går ind og tænker over, hvad den egentlig handler om, at det er jo bare inspirerende at se nogen, der bare holder fast i, hvem, ja, de er. Og har en stor retfærdighedsfølelse, ja, ikke? Og tager, ja, hånden om dem, som der, ja, måske ikke bliver. Og ikke kun tænker på, hvordan kan jeg få noget godt ud af det, men altså virkelig prøver også at se diplomatisk for tingene. Og ikke har den der idealistiske tankegang, ja, ja, til det, ja, men ligesom er mere realistisk. Korrekt, det er sådan, ja, ja, ikke realistisk. Hvordan, ja, får vi det her til at fungere? Ja. Fordi det fungerer ikke. Nej, i stedet for at gå ind og tro, at jeg kan redde hele verden. Ja. Ja. Og hun siger jo også, der er jo en eller anden, der spørger, at hende der, jeg kan huske, der er en eller anden, der spørger hende, hvorfor blev du egentlig lærer? Hvor hun siger, at hun vil befri børnene fra deres forældres galskab eller et eller andet. Nå. Og det er jo også det, hun altså, gang på gang viser, at, ja, det er derfor, hun er der. Det er ikke for, ja, at få dem til at få 12-taller og altså, blive til noget helt vildt stort. Det er bare at få dem til at være sig selv, og, i stedet for at være styret af deres forældre, eller hvem end det nu er. Mm. Ja. Mm. Så jeg tror egentlig, det er derfor, at jeg synes, det er en meget god serie. Ja. Det er meget inspirerende at kigge på. Altså, ja. Ja, helt klart. Ja. Hun laver også på et tidspunkt sådan en skole efter skole. Ja, det er rigtigt. Hvad er det for en sæson? Jeg kan ikke huske. Nej. Men det er nede i kælderen, hvor hun, ja, ligesom, ja, ja, hjælper, ja, de børn, som har det ekstra svært. Ja. Og det er jo også bare, hun viser jo engagement. Altså, det er jo ikke sådan klokken 4, så tænker hun ikke på det med, at det er jo nærmest hele hendes liv, og det er jo også nogle gange hendes egen børn, det så kommer til at gå ud over, fordi hun tænker så meget på sit virke hen på skolen. Ja.
Og det er der jo også altså noget sårbart i, og det er jo også det der med, at hun er jo heller ikke en eller anden superwoman, der bare altid tør at tage altså, tingene i egne hænder. Og, eller det gør hun, men så forsømmer hun jo også nogle andre ting, og det bliver der også sat fokus på. Ja. Og det synes jeg også er meget, altså det giver også serien noget troværdighed, at man ikke bare ser et eller andet glansbillede af en, der altid har energi og overskud til alting, fordi det viser det sig, at det har hun jo ikke til, nogle gange til sine egne børn, og ikke ser dem. Heller ikke sig selv, ikke? Ja, lige præcis, ja. Hvor hun lige falder lidt i vinflasken, ja, og får råd en masse smøger, ja, ikke? Ja, lige præcis. Og ligger med, ja. Og man ser jo også sådan, i hvert fald i de senere sæsoner, at der er jo også noget ensomhed indover. Ja. Og, altså, men det er også bare det, altså gennem alle sæsonerne, så følger det lidt også det samfund, vi lever i, at nu har der også på et tidspunkt været meget fokus på ensomhed, at så kan man også nogle gange se det i Rita, og nu har det så i den allerseneste sæson været bæredygtighed, og det er jo også det, vi ser nu, der er mega meget fokus på her. Så jeg synes, den følger med. Det er ikke bare et eller andet. Det er ikke bare en serie, det er virkelig også noget fra virkeligheden, der er blevet hentet ind i den. Ja, en samfundsskilling. Ja, lige præcis. Ja. Ja. Og så har der også været den der spin-off med Jordis kun. Ja. Det er rigtigt. Det er lang tid siden, jeg har set det. Ja. Men den var også god. Ja. Ja. Hvor hun også... Men det er sådan... Ja, det er lige, altså, og det tror jeg, at der er mange folkeskolelærere, som egentlig... Altså, jeg tror helt klart, at efter Rita blev sendt ud, så er der rigtig mange, der har søgt ind på lærerseminarer. Ja, ja. Og jeg tror, at mange af dem havde måske har haft en forhåbning omkring, at det skulle være lidt ligesom Rita, ja. Og nu kæmper jeg fandme for de her børn. Ja. Men ender lidt som Jørdis. Ja, ja. Fordi at... Det kræver virkelig nogle balls også det. At gå op, ja, mod forældre, gå op mod alle, ja, også når man er, ja, ny. Ikke? Og man ser jo også i Rita, hvad det så kræver. Og det er jo måske det, man lidt glemmer, når man så søger ind på læreruddannelsen. Man glemmer, at det er ikke bare altså et 8-4 job. Hun nærmest, at det er jo det, hun har, men det er ikke det, hun gør det til. Hun gør det til, altså, til en livsstil, og, ja, og hun har nogle, altså, nogle ting, der så bliver nedprioriteret, som egentlig burde være vigtigt for hende. Og det er jo, ja, det er jo ikke realistisk. På den måde er det ikke så realistisk at stræbe efter. Det skal jo være en eller anden balancegang mellem Rita og Jørdis, tænker jeg. Ja, det er rigtigt, ja, fordi at Rita hun udfylder ligesom det der ensomhedshul, ja, med de her børn, ja, på skolen. Ja. Og har svært ved at lade det slippe. Ja. Det er den nyeste, ja, sæson også, hvor hun, ja, får kostskoleelev. Ja. Og det klarer vi bare, vi tager, ja, ham ind. Og, ja, det er jo et stort hjerte, der, ja, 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 er det, men, ja, det er ikke lige altså, den gennemtænkte, nej, situation. Nej, sådan er det jo tit, synes jeg. Ja. At hun ikke er altså, så gennemtænkt. Men, jamen, hun viser jo så også bare altid, at hun klarer den, men hun falder jo hårdt hver gang. Ja. Hvor Jørdis måske gør det ikke i så høj grad. Og så kan man jo måske se sig selv i en blanding af, at man ikke gider at falde hårdt hver gang, men man gider heller ikke altid at tage de letteste valg. Nej. Så ja, en blanding af Jørdis og Rita, det kunne være... Den det er bedste, den perfekte, ja, skolelærer. Ja, det er præcis. Det tror jeg. Hende vil vi gerne møde. Ja, hende vil vi gerne selv have haft. Ja. Nå, hvad har du set mere? Jamen så, jeg har lavet 5 anbefalinger, som jeg også har skrevet en artikel om. Og den sidste der i, det er Taxa. Ja, og jeg må jo indrømme, at den har jeg ikke set, nej, selvom at min kæreste har sagt, at den skulle vi se sammen. Ja. Og jeg synes, det virker uoverskueligt at gå i gang med. For det første, fordi det er så gammelt. Ja. Fordi, altså jo... Jeg synes jo, Rejseholdet er jo mega fedt. Men det er, fordi jeg så det dengang. Ja. Og jeg kan huske, hvordan... Altså, at den der læderjakke, den var ikke fremmed for mig, som Fischer havde på. Nej. Ikke? Nej. Men i dag ville den være sygt fremmed. Jo, jo, ja. Og det tror jeg også bare med Taxa, den er jo endnu ældre, er den ikke? Jeg tror, den var fra... Jeg slog det jo op. Jo, altså Taxa er lidt ældre, men ikke sådan... Nej, okay. Den er måske fra start 90'erne eller sådan noget. Det virker sådan så gammelt, at jeg synes, det er helt uoverskueligt, fordi jeg er jo født i 94, ja, så den er ældre end mig, og sådan, ja, men jeg har jo jeg tror faktisk, jeg regnede ud, at den var kommet ud, da jeg var 2 år. Okay. Og så tænkte jeg, det er nok ikke derfra, jeg kan huske den, så den må have været genudsendt, hvor mine forældre har set den, fordi jeg kan huske, altså som det var i går, den der intro-melodi, jeg ved ikke, kender du den? Nej. Nej. Ej, den er god. Den er faktisk god. Det vil jeg helt objektivt set. Men det, altså, da jeg hørte den, så tænkte jeg, ej ja, altså, der kunne jeg bare mindes et eller andet. Ja. Og det var ikke fra, at jeg var 2 år. Så det må have været genudsendt på et eller andet tidspunkt. Ja, ja, det er klart. Men det minder mig jo stadigvæk om mine forældre og barndommen og vores ledersofa i 90'erne, hvor vi havde farvet Bordeaux ind i stuen, ja, og alt det der. Ja. Men ja, altså, det er jo, når jeg så tænder for den, så er skærmen jo meget mindre end selve mit fjernsyn, fordi den er så gammel. Ja. Så det gør også et eller andet. Men det gør jo også altså noget godt på en eller anden måde, at det, der er noget hyggeligt i det, ligesom jeg også nogle gange har set Nana, som det der børneprogram. Ja. Oh. Der er det også helt lille, men det, ja,
så længe man ved, hvad man kan forvente, og det kan jeg godt forstå det der med, du siger, at man kan ikke overskue gå i gang, når man ikke ved, hvad man forventer, og det egentlig er så gammelt. Men jeg kender jo lidt til historien, så gør det ikke noget, at der er lidt knas på linjen, og skærmen er helt lille og den slags. Altså, der er bare noget nostalgisk ved den også. Ja. Og de, altså, det er bare at se, at de ryger jo indenfor, og jamen, alt det der, det ville bare ikke have gået i dag, det ville det bare ikke. Men hvor mange sæsoner er den på sådan? Jeg kan ikke huske, om den er opdelt i sæsoner, den ligger inde på DR, ja. Eller om det bare er afsnit. Okay. Men er den sådan overskuelig at gå i gang med, hvis det er? Det vil jeg nok sige, den er. Der er maks 30 afsnit, og de er måske en halv time lang eller sådan noget. Okay. Ja. Og det er jo, altså, det handler om kronetaxa, som ligesom, altså, det er der, de alle sammen mødes også, det er der, de arbejder og har nogle relationer, men det handler også rigtig meget om, der er nogle, altså, en farskikkelse, der har svigtet, finder de så ud af, og, altså, har du tænkt dig at se den? Altså, det er værd, jo, men jeg skal nok, nej. Det gør jeg ikke, når du spoiler lidt. Altså, en der hedder, eller der er en far, der dør, og så finder de så ud af, at han har spillet hele, altså han har taget penge ud af firmaet og spillet dem op og alt sådan noget, og så går der jo ligesom noget op for dem, at måske var han ikke så perfekt, som han ligesom udgav sig for at være. Og den, altså den historie følger man samtidig med, at man følger et helt normalt taxafirma fra 90'erne, hvor det ligesom gælder om at få kunderne og være hele tiden på gaden og så hver gang, at de så er ude med min kunde, så er der også en historie der. Der er for eksempel, det er faktisk Peter Mykines igen. Okay. Fuldstændig ung. Helt vildt ung. Jeg kan ikke, måske er han 18 der, eller sådan i den rolle. Han er så sød. Og han, altså i serien, der studerer han på DTU, og så har han så det her bijob for at tjene nogle penge ved siden af SU'en som taxichauffør. Og han er totalt forsigtig, Per, ikke også i forhold til de andre chauffører, der bare sidder og ryger og har altså et helt andet sprog end ham. Og så hans første kunde er en kvinde, der skal sættes af. Og så siger hun, hold her i en halv time, og hvis jeg ikke er kommet ud, så skal du komme ind og hente mig. Og så finder han så efterfølgende ud af, at det er fordi, hun er prostitueret, og han er helt i chok. Og så, du ved, så er der en historie, hver gang de er ude med en kunde, og så er man også reddet med i den historie. Så det er, sådan, det er mange historier på én gang, men der er ligesom kronetaxa, der er samlingspunktet. Okay. Ja. Det er jo altså... Men det er jo også sådan... Det er jo lidt det, vi snakkede om før også med Rita, at det er så måske også sådan lidt samfundsskildring. Altså ja, sådan fuldstændig. Med nogle problemer, og altså hvordan man oplevede det. Ja, og at så er der en eller anden forretningskvinde, der skal nå noget, og hun skal være der om 2 minutter. Og så, han vil så gerne invitere sin kæreste ud, men han har ikke nogen penge, og så siger hun, hvor meget skal du have for at køre mig hen til et andet sted? Klokken 14, og den er 13.58, siger han 1000 kroner, fordi de skulle et eller andet, der koster 1000 kroner, jeg kan ikke lige huske det. Så han bare, altså han fyrer bare igennem by. Så der er sådan lidt action over det, men på den lidt komiske måde, fordi at, altså, ja, det er lidt dårligt lavet, og det er jo også gammelt, ikke? Ja, og jeg ved ikke, hvad det er, hvad de laver med den der bil, men jamen, det er bare sjovt at se, og det er jo bare fordi, at jeg har et eller andet minde om det, tror jeg. Ellers, hvis jeg så den med helt nye øjne, så ville jeg nok tænke, ah, men hvis man kender til den fra sin barndom eller fra sine yngre år, så vil jeg helt klart anbefale at se den igen. Ja. Ja. Altså, jeg kunne nok godt overtales til at se den, også fordi, at man kender skuespillerne. Lige præcis. Og dem har man jo altid. Det, altså, det er spækket med store skuespillere, som måske dengang var lidt nye. Ja. Men alle sammen er, altså, de Pelle Højmark, og det er, jeg er ikke så god til skuespillernavn, men alle sammen er nogen, man kender ansigterne på. Ja. Det er nok også, altså det er nok der, jeg ville kunne sådan lige forelske lidt til at starte med, tror jeg. Men jeg tror bare, altså hvis du lige så et par afsnit, så ville du altså blive fanget, hvis nu du har tid til at se en ny serie og lige en weekend eller et eller andet. Det er hyggeligt at se, og der sker nogle sjove ting, og man kender skuespillerne. Ja. Ja. Men hvis nu det var dig, der havde været i karantæne i sidste uge, hvad havde du så grebet til som det første? Altså 100% kunne jeg også godt gå i gang med rejseholdet. Ja. Jeg kunne nok også godt overtales til Nikolaj i juli. Ja. Men jeg har en forkærlighed for Sex and the City. Ja. Og det er igen det der med, at jeg tror, at det er den her glamour-verden, de lever i. De lever i en sindssyg luksuriøs verden, som alle piger på min alder går jeg ud fra drømmer om. Ja. Ikke? Ja. Og så er det også bare noget, man har set. Ja. Så det er ikke noget, jeg behøver. Og afsnittet var sådan noget 20-30 minutter. Ja. Så det er hurtigt lige at sluge. Præcis. Ja. Så kunne man lige et afsnit. Er det også der, du har fået din journalistdrøm fra? Jamen, det kunne godt være. Fordi der er selvfølgelig noget med, at hun skal ud og møde nogle mennesker og research og sådan noget. Så det kunne godt være. Ja.
hvis jeg kunne være journalist på den måde. Det gad man. Hvor man render rundt på Manhattan. Jamen altså, det ville være det fedeste. Men altså, den dag i dag, der ville man jo tænke, altså det er vanvittigt, de kvinder, hvordan de lever deres liv. Ja. Og hvor lidt skildring af samfundet, som vi har snakket om tidligere, ja. At der er i det. Ja, ja. Altså det er jo virkelig kun én verden. Ja, og det er en lille bitte gruppe på Manhattan, der kan leve sådan der. Ja, ja. Altså det er ikke ret meget Nej. Verden ud over, men det er nok også det, der tiltaler en. At det er en verden, får, man går og drømmer lidt om. Ja, lige præcis. Ja, og man ikke behøver at tænke så meget på grå Danmark. Altså, det er man, det, og penge, og altså, de sidder på café, de der fire veninder mødes på café sådan tre gange om dagen, hvor man bare sådan, det har jeg ikke råd til at spise morgenmad, frokost og aftensmad ude. Men hun, ej, det er så sindssygt. Og hun bruger sin ovn til opbevaring. Ja. Altså Carrie og det er også Bradshaw. Lidt som om i serien, at det aldrig sådan bliver påtalt, at det ikke er normalt. Altså, det er bare normalen i serien, føler jeg. Altså, det er bare den livsstil, ikke? Så det er helt vildt. Altså, jeg tror ikke engang, der er nogen af dem, der sådan har decideret økonomiske problemer. Altså lidt nogle gange. Nogle har de gange hører man lidt om det, men det er jo ikke på. Ja. Det er ikke noget, de ikke hjælper hinanden med. Nej, nej. Så har de deres sommerhus i Hamptons, eller hvad det hedder. Men altså, jeg tror også bare, det er kjoler og outfits og de der nærmest catwalk shoots, de laver ned igennem New York. Og drama. Altså kærlighedsdrama. Det helt elsker man jo bare. Helt sikkert. Ja. Og man altså. Det kender man jo også godt for sig selv, at man møder nogen, og så får man knust sit hjerte, og så må man op på hesten igen. Jeg vil sige, at på det punkt, så er jeg nok glad for, at jeg ikke lever i den verden, fordi det er jo nærmest i hvert afsnit, der er nogen, der får knust sit hjerte. Altså, det havde jeg ikke lige overgivet. Men der er mange ting, man godt kunne drømme om i den serie, det er nok derfor, at der er så mange piger, der vil med den. Ja, og den kan så, altså, jeg har set den faktisk her for nyligt, og så blev, altså, jeg starter næsten altid for sæson 3 eller 4, for jeg synes, de første sæsoner, altså, de er også okay, men der er hun lidt småkikset, og det er ikke sådan helt på det der glam-niveau. Så jeg starter sådan for sæson 3 og 4, og så opad, og jeg kan ikke huske, om der er 7 eller 9 eller sådan noget. Men, og så er der jo så to film. Ja, der er også filmene. Ja. Så dem slugte jeg så også lige efter, fordi at det, altså det fortsætter jo bare. Ja. Så hvis de laver en film mere, så vil jeg 100% se den. Ja, men noget, der slog mig, det var, at der virkelig ikke er ret mange. Altså det er det der med, altså det er virkelig en white man's serie. Ja, 100%. Ja. Det er først i film, jeg tror det er film nummer 2, at hun får en assistent, som er mørk. Er det det? Og så tror jeg, at hvad hun hedder, Miranda, hun dater også en. Det kan jeg huske, på hun et gør, tidspunkt. Ja. Men det er virkelig, altså det synes jeg er lidt vildt, især når man tænker på det USA og det New York, ikke? Ja, men det er jo bare også altså et fokus, der har ikke skiftet har været. Siden. Ja, ja. Og det er også sjovt, at man sådan kan udlede det af en serie, hvordan det er omkring det liggende samfund igen, altså på en eller anden måde ser ud. Ja, så men jeg synes, den er så sød og dejlig. Ja. Man holder af de der fire det gør piger, man bare, og man kan spejle sig i dem sådan på ja, på hver sin måde. Ja, ja, man har lidt af hver i sig, eller vil gerne. Jamen, der er altid sådan nogle tests. Hvem er du for sådan set? Og man har altid en eller anden, man gerne vil være, og så er man sådan, ej, jeg blev ikke hende. Alle vil jo gerne være Carrie. Ja, og så man bliver lidt træt af, hvis man er Miranda. Ja, lige men præcis. Alligevel, så tror jeg, at de fleste har det, fordi hun er jo den der realist, der virkelig det. Sådan ro på. Ja, hun er den, der trækker dem lidt ned nogle gange. Ja, det er rigtigt. Det er godt nok, hun er med. Og når man er dansker, og der er lidt jantelov indbygget en, så bliver man sgu bare hurtigt Miranda. Ja, der er ikke så mange Carrier, jeg kender. Nej, og så altså alligevel, så har vi, man har nok lidt. Man har en lille Carrie i sig alle sammen, men 100% Carrie, det kender ikke så mange, der lige kunne være. Nej. Jeg kender en Samantha, men hende nu er. Nej, men sådan kender vi alle sammen også, det er rigtigt. Nå, jeg tror simpelthen, at tiden er ved at være gået. Ja, men det var hyggeligt at få snakket lidt. Ja, vi glemte helt at spise vores popcorn. Ja, men de er også lidt brændte. Ja, de er brændte, så det er også lige meget. Ja. Men tusind tak, fordi I lyttede med, og jeg håber, at I hvert fald kan bruge nogle af anbefalingerne til noget. Og det behøver ikke være i jeres corona-isolation, nej. I venter på svar. Det er svar, lige om lidt weekend jo, så. Ja, det kunne også være i weekenden. Ja. Så tusind tak, fordi I så med. Ja. Du har lyttet til Appetize podcast, der ligesom magasinet Appetize udgives af reklamebureauet Kreativum.
Husk, at du kan læse meget mere på appetize.dk og de sociale medier. Tak fordi du lyttede med.